Grov chikane og mobning lagde i dag endnu en Facebook-gruppe ned. I går der lukkede Facebook den omdiskuterede gruppe Offensimentum. Fra morgenstunden i dag genopstod den så i en ny version med tusindvis af deltagere. Offensimentum 2.0 hed den og lovede en bedre tone. Men det holdt kun få timer, så lukkede Facebook også den nye gruppe. Facebook-gruppen Offensimentum 2.0 skulle have haft en noget anden stil end den gamle. Jeg har altid den regel, der hedder, at man skal ikke poste noget, hvis ikke man kan tåle farmoren selv. Den nye moderator Jan Lauritsen har selv været med i en gruppe, som bekæmper den værste mobning på nettet. Vi har cirka 100 blokeret eller hvad. Og der var nogle ting fra den gamle Offensimentum, som blev bandlyst i den nye gruppe. Det var alt fra chikane til mobning og hævnporno for den sags skyld. Det gamle Offensimentum havde 105.000 unge medlemmer, og medlemmerne strømmede også ind til den nye gruppe. Der kom 500 inden for de sidste 10 minutter. Tæt på 9.000 i løbet af få timer, for der skulle stadig være en såkaldt offensiv stil. Der skal jo være den her form for frirum, hvor folk kan få lov til at poste, hvad de har på hjertet, og smide nogle jokes for eksempel, der strider lidt imod, når det kommer til grænser osv. Det gamle Offensimentum var ellers i søgelyset for mobning og grov chikane. I går fortalte vi om bloggeren Karina, som fik dødstrusler, efter hun havde skrevet kritisk om gruppen. Tidligere blev 21-årig Christian mobbet med sit handicap. Hvordan kan du have en holdning, når du ikke engang har en hage? Au. Og den nye, mere afdæmpede stil holdt kun til i eftermiddags, hvor der også i den nye gruppe blev postet dødstrusler mod bloggeren Karina. Og så sagde Facebook stop. Jamen, det er da skide ærgerligt, fordi nu kan man se de første 8 grupper efter den lukning. De har set dagens lys. Men Lykke Møller Christensen, forfatter til bogen Børn og sociale medier, roser Facebook for at gribe ind, for det hårde sprog i grupper som Offensimentum smitter til resten af nettet. Det viser også lidt, at de har fået øje på, at den også efterhånden er begyndt at flytte ud af de her grupper, så at det er blevet så normalt for de unge mennesker at tale og skrive, som de gør, at de også er begyndt at gøre det alle mulige andre steder. Folkene bag Offensimentum er i gang med at oprette endnu en ny Facebook-gruppe, denne gang dog med et andet navn.